I denne her kan vi se video, der skal vi se på, hvordan molekyler ser ud rent tredimensionelt, og hvordan vi kan forklare, hvordan de ser ud tredimensionelt. Vi starter med at se på, hvordan at vi kan bruge elgasreglen til det, så opbygge de tre grundstrukturer, der ligesom findes inden for tredimensionelle molekyler, og snakke lidt om, hvad gør man, når man har med større molekyler at gøre. Så elgasreglen kender vi jo fra nogle af de andre videoer. Og med kan vi sige noget om, hvordan at molekyler bliver stabile ved at blive sat sammen af atomer. Og det kan vi illustrere ved at tegne elektronprækformer, som for de her tre molekyler. Vand, metanal og etyn. Farverne her viser, hvor elektronerne ligesom hører til, hvilke atom de kommer fra. Og ved at tælle dem, så kan man se, at alle atomer her er tilfredse, fordi der er otte elektroner omkring dem, eller to, hvis vi har med hydrogen at gøre. Og vi har både vand, hvor der er udelukkende er enkeltbindinger. I metanal har vi også en dobbeltbinding, og i etyn har vi en trippelbinding. Så vi har også ligesom alle de forskellige typer af bindinger i spil. Men hvad man ikke kan se her, det er jo, at molekylerne også har en tredimensionel struktur. Så man kunne tro, ligesom, at etylen her nu snor rundt og ligesom ser utrolig flad ud, at sådan var alle molekylerne også her. Men det er jo kun en konsekvens af, at fladen PC-skærmen her, den er todimensionel. Det første, vi skal starte med at tænke over, når vi skal tænke på de her 3D-strukturer, det er, at alle de elektroner, vi har, de har en ladning på minus 1. Og elektriske ladninger, der er ens, de frastøder hinanden præcis, ligesom magnetiske poler gør. Så har man to magneter, som her, man prøver at sætte sammen, så må man jo se, at de ligesom skubber hinanden væk, de to negative poler. Det vil elektronerne også gøre, så det vil sige, at vi skal prøve at tænke over, at vi skal have de her områder, hvor der ligger elektroner, så langt væk som muligt fra hinanden. Og hvis vi ser på vand, så kan man sige, at i vand der findes ligesom fire forskellige områder, hvor der ligger elektroner, de to enkeltbindinger, og så de to områder med frie elektroner. Så vi har ligesom de her fire, at skal have langt væk fra hinanden, hvis vi skal se på oxygenet i vand. Hvis vi ser på metanal i stedet for, så kan vi på karbonatomer her se, at her der er der kun tre områder i spil, fordi dobbeltbindingen her jo ligesom indeholder fire elektroner, og så er der ligesom en mindre at tænke i. Så her er der kun tre områder. Og endelig kan vi i tynen, hvis vi kigger på karbonatomet her, det gule, så kan vi se, at for den, der er der sådan set kun to områder, hvor der ligger elektroner i. Det vil jo ikke være det samme med at se på den røde, ikke? Så når vi skal tænke over det, så skal vi altså have det her som udgangspunktet. Og så kan man selvfølgelig spørge sig selv, jamen hvad med de elektroner, der ligesom ligger inde i det samme område, kan de ikke mærke hinanden? Og svaret til det er jo, det kan de godt, det er godt tænkt. Men grunden til, at de betyder mindre, at de gør det, kan dybest set forklares ud fra to koncepter dels hvordan de her skaller, som elektronerne ligger i, ser ud tredimensionelt, og dels ud fra den egenskab, som hedder spin, som er noget, elektroner har som egenskab. Men det er ikke noget, vi går i dybden i overhovedet på C-niveau. Det kan man få dybere forklaring om på B-niveau og A-niveau. Lige nu er det fint, at vi koopererer med de her områder. Så nu må vi have det på plads, så lad os prøve at se på et konkret eksempel. Fire områder med elektroner i spil. Det kunne være i molekylet eksempel metan. Der er fire områder omkring det her karbonatom. Hvis vi skulle prøve at lave en tredimensionel struktur, jamen så kunne noget, der ligner det her, jo være et meget godt udgangspunkt at starte med. Og se, nu er den tredimensionel. Så den ser jo meget fin ud, rimelig flad. De her elektroner, som er i bindingerne, de ligger jo rimelig langt fra hinanden. Så det her er sådan set et rimelig godt udgangspunkt. Men essensen her skal jo være, at vi skal prøve at gøre det så godt som muligt. Vi skal have dem så langt væk som muligt fra hinanden. Og hvis man måler her, så man kunne se, at der vil ligesom være 90 grader mellem elektronerne i hver af de her bindinger og 180, hvis man lige måler den over her. Men det kan vi godt gøre bedre. Man kunne lave noget, der så sådan her ud. Så i den her fine struktur, der vil man kunne se, når den falder på plads lige om lidt, at hvis vi sammenligner og måler sådan bindingsvinkelen, der er mellem de forskellige hydrogener her, så er vi her helt op på at have 109,5 grader. Og det er så bindingsvinkelen, som man kan sige, det ene atom her har til alle de tre andre det er jo mere, så det betyder grundlæggende, at den her struktur, som kaldes for en tetraedestruktur, det vil være den, vi ser, når man har fire områder med elektroner i. Den er altså bedre end den sådan flade her. Så lad os lige prøve at tage et andet eksempel, nemlig ved vand. Vand, det er jo molekyler, som så ser sådan her ud. Der er to enkelbindinger øh, fra H'et hen til O'et, og O'et har så også to frie elektronpar som her er tegnet blot. Så hvis vi skal tegne det op, så kan vi se, det bliver jo også en tetraeder, fordi der er også fire områder. Så den ser også sådan her ud og har nogenlunde den samme struktur som tetraeden. Det, der dog er en forskel her, det er, at når man har sådan nogle bindinger, der ikke er præcis de samme, så kan den bindingsvinkel, der det kan godt blive sådan skrumpet lidt ind. Så mellem de to hydrogener, der ligesom er i vandmolekylet, er bindingsvinkel kun 104,5. Så de her 109,5, det er altså kun, hvis alle fire ting, der sidder, er præcis det samme. Men det er stadigvæk grundlæggende et tetraed. Man kan selvfølgelig sige, at det er ikke altid, og det er faktisk meget sjældent, at man gider at tegne de her frie elektroner par. Så tit, når man ser vand, så er den tegnet på den her måde, som her til højre. Og der kan man jo sige, at der er den mere V-formet, så det er jeg også legit nok. Men man kan ikke forudsige, at vand er V-formet, hvis ikke man på forhånd ved, at der sidder de her to elektronpar og fylder noget. Så det er sådan set den væsentlige pointe. Man kan godt lave de her tegninger uden, men man kan ikke vide, hvordan formen skal være uden der. Så det er okay at sige, at vand er V-formet, fordi så fortæller man også, at man ved, at det er faktisk er et tetraede der bare har to frie elektroner, som også fylder noget. Så kan vi prøve at se på, hvad der sker, hvis man kun har tre områder med elektroner. Det var jo for eksempel det, der var tilfældet i metanal, fordi man havde en dobbeltbinding. Og hvis man prøver at tegne den i tre dimensioner, så kommer den til at se sådan her ud. Og det kan man jo se, den er sådan set, øh, den er sådan set flad, ligesom at øh, den ser ud her på papiret. Og det er sådan set også okay, fordi vi har nu tjekket i tre dimensioner, at det ligesom er sådan, det skal være. Og hvis mål måler bindingsvinkelen her, så er vi altså oppe på 120 nu. Vi har jo ligesom en mindre, så det giver mening, at der kan være længere afstand. Og øh, 120 sådan i vinkel mellem nogle pointer her, det betyder, at det bliver en trekant. Så den her den har meget velvalgt navnet den flade trekantstruktur. Og det er altså det, man får, hvis man har tre områder med elektroner, man skal skille fra hinanden. Og endelig så har vi også, hvad der sker, at man kun har to områder med elektroner. Eksempel vi kan kigge på her, det er etygen, der har vi trippelbindingen og enkelbindingen herover, så det er kun to områder. Tegner man det i tre dimensioner, så ser den meget alder ud på den måde. Den er sådan rimelig straight. Og øh, i og med at den er det, så kan man også se at bindingsvinklen man ligesom får her omkring den vil være rimelig stor, nemlig helt op på 180 grader. Det giver jo god mening, at man sætter to ting langt væk fra hinanden, så tager man ligesom og holder dem ud i hver sin arm -agtig. Og af den årsag så kaldes den her form for struktur og også for en linær struktur. Og vi tager lige et eksempel mere, fordi den optræder rigtig typisk, når man har triplebindinger, men der findes også et lidt særtilfælde, nemlig hvis man har to dobbeltbindinger, der sidder lige ved siden af hinanden. Det har man blandt andet i CO2. Så karbondioksid ser sådan her ud. Vi har To dobbeltbindinger siddende på et carbonatom. og det betyder, at der faktisk kun er to elektriske områder, det her carbonatom ligesom grænser op til. Så CO2 er altså også sådan et helt straight linært molekyle. Godt nok. Det var så grundstrukturerne. Nu skal vi prøve at se på, hvad der sker, hvis man tager et større molekyle, for så har man jo ligesom flere atomer med flere mulige bindinger, og det burde være rimelig åbenlyst, at bare fordi man har et molekyl med nogle atomer af, så behøver de ikke alle sammen at have til strukturer eller alle sammen at være flade trekanter. Så grundlæggende kan man beskrive, hvordan hvert atomsgeometri dybest set er. Så lad os prøve at tage en lidt avanceret figur. Det her det er but 3 1 syre Og øh, hvis I vil, så kan I tælle efter, at edelgasreglen er opfyldt. Det burde den være, og I kan se, at der er både enkeltbindinger og dobbeltbindinger og triplebindinger i spil. Så vi får det hele med. Tegner man den i 3D, så ser den sådan her ud. Halleluja. Og den kan snurre fint rundt, og vi kan se, at der er øh, nogle af vores øh, geometriformler forhåbentlig. Og når den så stille igen, så kan vi prøve at ligesom, skille dem ad. Så, hvorhen har vi tetraeder? Jamen det havde vi jo alle de steder, hvor der ligesom er fire områder. Så hvis vi kigger hen i elektronbrækformen, så kan vi jo se, at på dette oxygen og dette karbon, der er ligesom fire områder. Det svarer også til herover de her to områder. Og på karbonet her, der giver det jo meget god mening. Vi har ligesom noget, der stikker ud og stikker bagvendt ind i tavlen eller planet her, og så har vi noget, der stikker op her. Det ligner bestemt et tetraede. Og O'et her er jo ligesom i vand, sådan en V-formet, og det var det jo fordi, at der er nogle frie elektronpræs, som ikke bliver tegnet. Så det giver sådan set god nok mening. Så er der den flade trekant. Hvor har vi den her? Hvor hen Hvorhen har vi tre elektriske områder? Jamen det har vi i oxygenet og karbonatomet her, og det er jo omkring den her dobbeltbinding. Så flade trekanter er typisk omkring dobbeltbindinger. Og øhm, karbonatomen her, det er meget åbenlyst. En flad trekant, den er helt trekantet. Da den snurrede rundt, kunne man se, at den var helt flad. Oxygenet her er lidt sværere at se, for igen, det der gør den til en flad trekant, er jo den, man kan sige, dobbeltbinding, der sidder her, og de to frie elektronpar, som ikke er tegnet her. Så man kan sige, at den ser ikke ud af meget. Og det er sådan set også okay. Og til sidst, hvor har vi lige den her struktur? Jamen, der er det jo godt at kigge efter trivelbindinger. Det har vi jo lige her. Så det vil sige, at de to karbonatomer her omkring, de laver lige præcis øh, to områder, hvor der er elektroner i. Så de vil begge to have en lignende struktur, det passer også med, hvordan den ser ud, også når den snor rundt. Så på den her måde, der kan vi altså sige noget om, hvordan strukturen er, og I kan se, jeg har ikke gjort noget ud af at fortælle, hvordan hydrogenerne sidder, fordi hydrogenerne laver altid sådan en strukturer. struktur. De har jo kun én binding i sig, de kan ikke rigtig andet. Så det er rigeligt sådan bare at holde styr på alle andre atomer end lige hydrogen. Og til sidst, hvad gør man nu, hvis man ikke har sådan nogle fine tredimensionelle strukturer her, eller et selv ved hånden, så skal vi ligesom have en metode til at tegne at verden er 3 og det er molekyler også. Og løsningen er, at hvis man tegner strukturformler, så gør man det, at man ligesom tegner bindinger, der peger ud mod en selv med sådan nogle kiler, og peger de ligesom ind i papiret, sådan væk fra en, så tegner man sådan et wifi-symbol her. Så hvis vi kigger på metan igen, og så lige snurrer det rundt, sådan så to bindinger, der ligesom sidder inde i planet her, så kan vi lave en tegning, hvor der er to bindinger, der gør det, og så ligesom de to andre hydrogener her, de stikker så henholdsvis ud mod os og væk fra os. Så det er ligesom løsningen. Ikke super elegant, men det virker. Og det drager mig egentlig også til afslutningen her. Der er flere videoer at se, og der er også mere inde på. Min hjemmeside, derinde har jeg også lagt simulationerne til alle de her ting. Og jeg vil lige gøre et reklame for uh, Molview, som er sådan en gratis website, hvor man kan tegne tredimensionelle strukturer. Så gå ind og brug den, når man skal sidde og nøgle det her. Det er altså klart nemmere end at sidde og tænke sig til det hele i hovedet.